rien plus d'adine que d'une cuisse. Oh, mince, tu brises ma veste, I applique. And in the scalp until years. Hvorfor har I valgt at gå til Northside af Caminoen i dag? Det er jo den lige vej, kan man sige, og så er det jo hyggeligt og afslappet af Northside-ånden, at man kan sidde her og høre noget musik og drikke en øl stille og roligt. Det er jo bare fedt. Ja, stille og roligt glidende overgang fra hjemmet til festen. Så, ja. Er der en bestemt grund til, at I har valgt at gå til Northside af Caminoen? Vi kender nogen, der har været med til at lave den, ja. Og så har vi børn med, og så tænkte vi, det var sådan en god oplevelsesmåde, hvor de også lige fik lidt af Northside med, så ja. Den her Anne-duel, den er egentlig også mere for de andre, der kommer her på Caminoen, og det man så kan vinde, jamen det er faktisk et gratis kompliment, som vi har her. I form af klistermærke. Og nu har I gået på Caminoen her på vej op til Northside. Hvad synes I om den? Jamen, jeg synes, det er enormt hyggeligt, og det er rigtig, rigtig flot lavet. Og så synes jeg, det er så fint, at der også er andre aktører, der har været inde. Altså, der var en højskole, der har, hvor man fisker ind, og sådan, så der er rigtig, rigtig god stemning. Hvordan synes I, Caminoen, den har været som start på sådan en festivaldag? Man kommer virkelig stemning, synes jeg. Ja. Eller sådan, vi snakkede om, at man sådan, virkelig det bliver bare sådan meget kærlighed, altså sådan virkelig meget. Det starter stemningen inden festivalen, og det er jo en god måde at starte sin festival på. Ja, det bygger da også sådan lidt forventning op, synes jeg. I hvert fald i går, da man ikke har, altså jeg har i hvert fald ikke været på Northside før, så man bliver sådan lidt spændt på, hvad det er. Det der med, at der bliver gjort en indsats på turen op, det synes jeg, så bliver man sådan lidt interesseret i, hvad sker der så, når man kommer frem? Så jeg synes, det har været rigtig, rigtig positivt.